Forbruget af fødevarer står for cirka en fjerdedel af vores aftryk på klimaet som hver forbruger. Samtidig ved vi, at befolkningen på jorden vil vokse meget igennem de næste 2 årtier. Dette har flere konsekvenser for fødevaresektoren. Først og fremmest er man nødt til i fødevareproduktionen og fødevareforarbejdningen udnytte alle de gode stoffer, som vi i dag ser i sidestrømme og i restprodukter. Vi er nødt til at udvikle nye og bedre fødevarer, som smager godt, men også er sunde, sikre og bæredygtige. Og vi er nødt til at udvikle forarbejdningsprocesser, som udleder langt mindre CO2. Samlet peger det her for et presserende behov for den grøn omstilling af hele fødevaresektoren. Hvis fremtiden skal være mere bæredygtig, så skal industri, myndigheder og forskningsinstitutioner gå sammen om at lave nye teknologiske løsninger og nye gode fødevarer, men også nye lovgivningsmæssige rammer for de nye fødevarer. På DTU Fødevareinstituttet arbejder vi med alt det her. Men der er specielt 2 områder, som jeg vil fremhæve nu. Det ene er at udnytte digitaliseringens muligheder, hvor vi kan gøre innovationsprocesserne endnu bedre, hvor vi kan udnytte de mange data, som vi har fra kostundersøgelser, fra hvad er der i maden af alt muligt forskellige kemi og mikrobiologi, til hvad effekter har det i mennesket. Og desuden kan vi lave bedre beslutningsmodeller til myndighederne, så de kan være sikre på, at de nye fødevarer er sunde, sikre og mere bæredygtige. Den anden side af det, som vi må arbejde på, det er at lave nye teknologiske løsninger, nye og bedre fødevarer, som bruger hele det bioteknologiske apparat og i det hele tiden kan lave nogle velsmagende, sunde og sikre nye fødevarer. Gennem forskning og innovation er DTU Fødevareinstituttet med til at drive den grønne omstilling. Vi arbejder på at forebygge sygdom, fremme sundhed, udvikle nye og bedre fødevarer til den voksne befolkning og skabe bæredygtige teknologiske løsninger til hele fødevaresystemet.